partner, og jeg er som leder. HR Træfpunkt, som jeg jo besøger nu for, jeg tror, 5. eller 6. år i træk, er for mig den årlige mulighed for mig i at finde lidt andre inspirationsmuligheder, end det, jeg har i min hverdag. Jeg sidder i en lille HR-afdeling, og hvis jeg skal spare med nogen, så skal jeg ud og have lidt netværk. Jeg skal have inspiration fra både de leverandører af HR-værktøjer, der er, men også på de power corner, som vi har lige i øjeblikket, at høre nogle spændende indlæg fra nogen, der enten har gjort noget smart, eller har spændende tanker om, hvad vi andre kunne lære af. Så den inspiration, jeg får hvert år, er vigtig, når jeg skal planlægge, hvad vi skal lave i det kommende år på HR-siden i vores virksomhed.